Jeg synes simpelthen, at det er en fed måde at starte en ny dag på og få lov til at låne ord for andre. Og så bare få lov til at give de ord videre til Gud, sådan som vi lige har gjort det. Og jeg blev meget betaget i går af den her sang, Kristus, når jeg vågner. Jeg kendte den faktisk ikke. Det lyder også som om, det er jo ikke alle jer, der har sunget den sådan 20 gange før. Altså, hvor er den god? Hvor er den god? Og jeg tænker egentlig, hvis vi har det her med i vores hjerte i dag, som vi sang her, så bliver det en god dag. Så bliver det en god dag. Kristus, når jeg vågner, arbejdsdagen venter. Kristus i min tanke, hjerte, sind og styrke. Hver en dag at ære, hver en dag at følge dig. Det er noget af det, vi skal ind på i dag. Ja, nogle af jer ved det jo godt, at jeg holder med en fodboldklub, som ikke så mange i Danmark holder med. Nej, det er ikke Derby County, men dem holder jeg faktisk også med. Dem kender de færreste af jer nok noget til. Det er sådan et hensynende hold i engelsk fodbold, Derby County, men de var gode engang, da jeg var der i 70'erne. Men ellers så er det jo FCK, der betyder noget for mig. Og det er egentlig lidt tankevækkende, at man sådan kan stå på stadion i en kultur, hvor man synger meget, lige så meget som herinde i teltet jo. Så står man lige pludselig og synger sådan her. Du betyder alt for mig, aldrig skal du vandre alene, hovedstaden følger dig. Det kan jeg stadig ikke huske, da det gik op for mig, det var der, jeg stod og sang. Og et eller andet sted, så mente jeg det. Og alligevel blev jeg egentlig forskrækket. Både over tekstens indhold, men egentlig også over mine bevægelser. Ja, måske fik jeg en eller anden tanke om en afgud der. Altså, det ved jeg ikke. Men i hvert fald noget, der definerer noget, jeg vil følge efter. Og det er det, vi skal se på i dag. Jamen, hvad er det, vi følger efter? Hvem er kongen i mit liv? Og der er ingen tvivl om, at når man konstruerer sådan en fansang, så er det jo ikke for sjov, så er det ikke for ingenting. Men så er det netop for at skabe en kultur, hvor vi forener os om noget, der er større end alt andet. Og sådan kan fodbold jo blive det, uanset om det så er FCK, eller det er FCM, eller det er FCN, eller det er FC dit, eller FC dat. Sådan kan det egentlig også være med vores økonomi. Det betyder alt for mig, at aktierne stiger, at min pensionsopsparing ikke svinder ind, eller min ægtefælle betyder alt for mig. Det kan vi måske bedre synge med på, vi der er gift. Men alligevel, så er der noget, hvor Gud udfordrer os til at se tingene i sit rette perspektiv. Der er intet galt i, at ens ægtefælle betyder meget for en. Der er faktisk heller ikke, undskyld mig, noget galt i, at FCK betyder meget for en. Det er der dybest set ikke noget galt i. Men tingene skal perspektiveres, sættes ind i sin rette sammenhæng. Og det er noget af det, Hebræerbrevet vil prøve at hjælpe os til her i formiddag. Vi er kommet dertil, hvor det handler om kongetjenesten. Kongetjenesten, hvad er en konge i grunden til for? Hvorfor skal man have en konge, hvis man overhovedet skal have en konge? Der er også andre styreformer i verden jo. Jamen så er det jo fordi, at kongens ansvar, det er at lede sit folk. Det er at værne sit folk, beskytte sit folk. Og derfor laver kongen forhåbentlig gode retningslinjer, pejlemærker for det gode liv, love, forordninger, regulere livet. Det er dybest set derfor, man har en majestæt i sit liv. En, man betror sig til. En, som har råderet ind over ens eget liv.
En, man giver ret til at bestemme. Jeg ved ikke, hvorfor at den slet ikke vil skifte her i dag. Så må jeg gøre det herovre. Prøv lige at sætte. Ser lige, om den kunne efter nu. Nu gør det. Ja. Derfor vil jeg egentlig starte med et enkelt spørgsmål. Der ligger ikke nogen nede ved udgangen. For spørgsmålet i dag er meget enkelt, det du skal reflektere over i dag. Det er, hvem er kongen i dit liv? Hvem bestemmer, hvad du skal? Hvem bestemmer, hvad du må? Og hvem bestemmer, hvad du ikke må? Og når andre ser dig og dit liv, hvad dukker så op i deres tanker? Du er en person, der har det der som sit højeste i dit liv. Hvad er det, folk får øje på? Et par spørgsmål, som det her lige til refleksion, og så går vi direkte på teksten. Og i dag begynder vi i kapitel 12, og jeg bestemmer mig for, at vi skal gøre det lidt langsommere end i går. Jeg ved godt, der er nogen, der synes, det er ekstra godt, når der er god fart på. Så kan man bedre holde sig vågen også på ferie. And vi er også på ferie. Vi skal også have tid til at få det ind. Jeg tror, jeg strammede skruen lidt for meget i går. Men nu må vi se. Vi begynder her i kapitel 12, vers 4-17. Endnu har I ikke stridt så hårdt i jeres kamp mod synd, at det har kostet blod. Og I har glemt den formaning, der lyder til jer som sønner. Min søn, foragt ikke Herrens opdragelse, mist ikke modet, når du i rette sættes af ham. For Herren tugter den, han elsker. Han straffer hver søn, han holder af. For jeres opdragelses skyld skal I holde ud. Gud behandler jer som sønner. For hvor er den søn, som ikke tugtes af sin far? Hvis I lades uden den opdragelse, som er alles lod, er I uægte børn og ikke sønner. En gang havde vi vores jordiske fædre som opdragere og havde respekt for dem. Må vi da ikke endnu mere underkaste os under åndernes fader, så vi kan få livet? For vores fædre tugtede os for en kort tid, som de nu ville, men Gud gør det til vores bedste, for at vi skal få del i hans hellighed. Alt opdragelse vækker rigtig nok snarere ubehag end glæde, mens vi står på. Men bagefter bliver frugten fred og retfærdighed for dem, der gennemgår. Styrk derfor de synkende hænder og de kraftesløse knæ. Gå den lige vej på jeres ben, så det lamme ikke vrides af led, men tværtimod bliver helbredt. Stræb efter fred med alle, og efter den helligelse uden hvilken ingen kan se Herren. Se til, at ingen går glip af Guds nåde, at ingen bitter skadelig rod får lov at sætte skud, så mange forgiftes af den, og at ingen er troløs og vanhellig som Esau, der for et eneste måltid mad solgte sin førstefødselsret. For jeg ved, at da han senere ønskede at arve velsignelsen, blev han brave, skønt han med tårer søgte at omvende sig, fik han ingen mulighed for det. Så kan man godt sådan overveje, bliver det her en god dag? Vi skal tale om opdragelse, vi skal tale om det med at lade en anden bestemme sit liv, og det har de færreste af os nemt ved. Egentlig så ligger det dybt i menneskets natur efter syndefaldet, at ingen over, ingen ved siden af, men en mange under mig. Jeg vil være herre i eget hus, og jeg kan godt gå med til mange ting, så længe det passer ind i mine planer. Men så stopper det også der. Hvad er det, der siges her? Jo, der siges det her med, at det kristne liv, det handler ikke bare om at tage imod frelsen. Det kunne jeg egentlig have lyst til at tale om, hver eneste dag, jeg fik anledning til at tale Guds ord for nogen. Frelsen i Jesus Kristus. Men der er ikke noget større
Altså, jeg kunne fint hoppe tilbage til i går og fortsætte. Det er så vidunderligt at høre, at der er en, der gør alt for mig. Men i dag bliver vi udfordret. Ikke for at skal, hvad skal vi sige, betale tilbage. Det er ikke det, der er Guds tanke med opdragelse. Guds tanke er ikke, nu har jeg gjort noget for dig, hvad vil du så gøre for mig? Nu skal vi have genoprettet balancen. Nej, han har stadigvæk din frelse for øje. Også når han kommer til os som konge. Fordi han ved, at hvis du ikke underlægger dig ham, så ender det med, at du forlader noget i Kristus Jesus. Så forlader du det gode liv. Og derfor er der noget disciplin, noget opdragelse, Gud vil tage ind i dit liv. Selvom han godt ved, at det ikke er det, vi ynder at lytte til. I har glemt den formaning, der lyder til jer som sønner. Min søn foragt ikke Herrens opdragelse. Paulus siger det sådan i Galaterne 2:20. Jeg lever ikke mere selv. Altså, det er ikke et moderne udtryk. Jeg lever ikke mere selv. Det er jo det, hele livet handler om. Det er jo at være fri og uafhængig. At hverken bank, kreditforening, eller andre mennesker, eller min chef, eller nogen skal bestemme over mig. Men at jeg frit kan definere mig selv og leve, som jeg vil. Det er jo idealet for rigtig mange mennesker. Men Paulus siger det modsatte. Han siger, jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elsker mig og gav sig selv hen for mig. Du betyder alt for mig. At Kristus betyder alt. Også mere end det, jeg selv kunne ønske mig. Fordi jeg tror, at han ved bedst. Jeg tror, han har det der drone perspektiv over mit liv. Sådan, at jeg ikke foretager mig noget i dag, som bliver til ulempe i længden. Nu er der nogen af jer, der måske følger med i Tour de France. Og nu er det jo sådan, når det bliver hårdt, og man styrter, som vi jo også så i går, hvis I så med lidt i går, så tror jeg, man egentlig mest har lyst til bare, at der lige kommer nogen og løser lidt om en i god tid. Det er også uretfærdigt, den der halvballe blev ramt af en motorcykel, og så røg ud på vejen, og så drøner jeg ind i den, og så ligger jeg der. Men så kommer det i sin øresnegl. Du skal videre. Du skal ikke ligge her. Jamen, jeg har ikke lyst til, at jeg skal videre lige nu. Nej, men gør du ikke det nu, så når du ikke målet om lidt. Så ind imellem, så bliver der sagt noget til os, midt i det, vi lider i, som vi ikke har lyst til at høre. Når vi bliver syge, så har vi én bøn til Herren, det er at få det til at gå væk nu. Flyt mig op i feltet igen, så jeg ikke er bagud. Jeg hader, når jeg lider. Når jeg ikke har det godt. Og meningen med livet, Gud, er vel, at jeg skal have det godt. Ikke bare en gang, men hele tiden. Og fravær af lykke må være det modsatte af tilstedeværelse af Gud. Men Gud ser det anderledes. Ind imellem bliver vi ramt af noget, som opdrager os. Som er ubehageligt. Som indskrænker vores muligheder. Det at være kristen, det er at overlade hovedansvaret for sit liv til en anden. Det er at underlægge sig en andens værdier, retningslinjer og regler for mit liv. Et sandt kendetegn for et menneskes liv, det er, hvilke værdier lever et menneske efter. Det siger rigtig meget om, hvem du er. Hvad er de pejlemærker, du sætter op for dit liv, eller som du lader en anden sætte op for dig? Al opdragelse virker rigtig nok snarere ubehag end glæde, kan jeg skrive under på. Det kan jeg virkelig skrive under på. Og til de af jer, der har fået en elendig opdragelse, har haft en far eller en mor,
som ikke har gjort det specielt godt. Og der sidder nogen sandsynligvis herinde. Jeg tror, at i udgangspunktet, så har langt de fleste forældre forsøgt at gøre det bedste, de kunne. Men sandt er det også at sige, at der er mange, der mislykkes. Jeg synes, at jeg bare at forfatteren lægger en enkelt sætning ind her, til trøst for dig, som med bitterhed ser tilbage på din barndom og ungdom. Der står her, vores fædre tugtede os for en kort tid, som de nu ville. Ud fra det, de havde lært. Ud fra det, de havde lavet i bagage. Ud fra det, som syndefaldet havde ødelagt i dem. Og det påfører desværre voldsomme scener for børn. Derfor får vi det også nemt sådan, at vi helst vil være fri for opdragelse. Især når vi har fået en opdragelse, der ikke har været til vores eget bedste. Og derfor siger Hebræerbrevets forfatter til dig her til morgen, Gud vil det anderledes end din jordiske far, din jordiske mor, din arbejdsgiver. Han siger ikke, at enhver arbejdsgiver og forældre bare er en ond stodder, der vil dig det ringeste. Men han tager højde for, at du sidder med nogle erfaringer, der gør det svært at stole også på ham. Men Gud gør det til de bedste. Bagefter, der er frugten, fred og retfærdighed for dem, der har gennemgået. Og nej, det er ikke Guds plan at give dig så hårdt og svært liv som muligt, for derigennem at lære dig ydmyghed. Jeg vil gerne stå på mål for, at Gud ønsker og giver dig alt det bedste, han kan, som ikke er til skade for dig. Gud er ikke nær. Gud vil dig det godt. Og kunne han give dig slik morgen, middag og aften, kunne han give dig lykke, velvære, morgen, middag og aften her og nu, uden det ville lede dig gå fra ham, så gjorde han det. Gud holder aldrig noget godt tilbage, for de han ikke kan undre. Gud vil dig. Det skal vi se lidt mere på om lidt. Stræb efter fred med alle, og efter den helligelse. Den helligelse. Hvad betyder det? Ja, det er, at jeg trænger til at få noget, jeg ikke selv har. En helligelse. Altså en forædling af mig. Jeg er så glad for Spangsbergs flødebollelov. Jeg synes, det er en af de mest fantastiske love, der er i verden. Nu er det jo sådan, at den, der bestemmer, først og fremmest tager sigte på, hvad må man gerne. Tid og ofte tænker man, den, der bestemmer, siger, hvad du ikke må. Men prøv lige at læse grundloven igen i Danmark. Grundloven definerer ikke, at du må ikke gå over for rødt lys. Altså, det står der helt sæt om i grundloven. Grundloven definerer først og fremmest, hvad er din rettighed? Altså, hvad må du gerne? Og det er her, at faktisk deres fødeboldlov er helt genial. Tænk dig, jeg vil aldrig have troet på det, hvis jeg ikke havde læst loven. Du må gerne spise dem alle sammen selv. Altså, hvem skulle tro på, at det er ret og rimeligt? Altså, jeg må sige, at min egen samvittighed forbyder mig. Men det er, fordi jeg ikke stoler på den konge, der regerer i Spangsbjergs univers. Jeg har simpelthen ikke tillid til, at den nåde er mig for ondt, at jeg gerne må det. Der er en anden, som jeg holder meget af, altså vi får dem ikke alle sammen her. Men paragraf 4. Du må gerne fortolke din mor kreativt for at få en ekspert spart. Ja, flødebolle. Går den, så går den, ikke også? Ja, det er så paragraf 12. Det må du godt tænke. Går den, så går den. Hold da op, hvad er det for en frihed? Alt for
så glemmer vi at studere Guds lov. Hvad er det, jeg gerne må? Hvad er det, Guds lov giver mig ret til? Vi farer straks ned og leder efter, hvor er der noget, jeg ikke må? Og derfor kommer vi også nemt til, som Mette gjorde det her til morgen, og det er ikke for at skyde på dig, Mette, eller hvad. Men siger, at du må tilgive os alt det forkerte. Altså alt det, vi kommer til at gøre, som vi ikke må. Jeg tror faktisk, vi har et større problem med at glemme at gøre det, vi må. At vi glemmer at gøre det, vi må. Herved går vi glip af en langt større velsignelse, end vi går glip af ved at gøre det, vi ikke må. Den helt store velsignelse ligger i at gøre det rigeligt, vi gerne må. Og det viser sig i praksis, at det også er det bedste værn imod at gøre det, vi ikke må. Og endelig, så hører det også til gode regler, at der er nogle ting, som du skal gøre, altså nogle påbud. Tænk sig, hvis færdselsloven kun var indrettet sådan, hvad du ikke må. Jeg synes faktisk, det er meget befriende, når der kommer nogle påbudsskilte i trafikken. Fordi når jeg ved, at vi alle sammen respekterer påbudsskiltene, så kommer vi den samme vej rundt i rundkørslen. Det har sine fordele. Og sådan har det sine fordele, hvis du også lever efter det, Guds ord siger, du skal. Så lad være med kun at orientere dig efter det, du ikke må. Egentlig er det sådan, at Guds rige, der er Guds tanke, at der ikke skal være en jordisk konge. Og det kan du læse op i Samuels bog. Det er derfor profeten Samuel kommer i konflikt med sig selv. Fordi at Gud har gjort det klart under ørkenvandringen, at hans udvalgte folk ikke skal have en jordisk konge, men skal have Gud som konge. Gud er deres konge. Og de skal alene forholde sig til ham. Og så kommer de jo, da de er kommet ind i det forjættede land, og siger til Samuel, alle de andre folk har en konge, vi vil også have en konge. Og Samuel advarer dem, og simpelthen siger, det er simpelthen det dummeste, de vil gøre. For I er klar over, at en jordisk konge, han skal have en administration. Han skal have en hær. Han skal have retsinstanser. Han skal have en masse, der skal udøve de her ting. Det kommer til at koste dyrt. Så stiger skatten. Der bliver en høj skatteprocent i landet, hvis I vil have al den administration, i stedet for at adlyde mig. Men folk siger, det vil vi gerne betale. Dengang var man ikke så mange for at betale skat. Og så får de en konge. Og så er det lidt pludseligt, at Gud allerede i 5. Mosebog har forudset den her situation. Så læser vi i 5. Mosebog kapitel 17, vers 14-20, så giver han en kongelov, når den dag opstår, som aldrig skulle opstå, at de vil have en jordisk konge, men når de gennemtrumfer sin vilje, så er der her en lov, som kongen skal regere efter. Og så kan man sige, at han har forberedt sig godt. Og han siger tre væsentlige ting, at en konge må ikke have mange heste, må ikke have mange hustruer og må ikke have meget guld. Det er jo egentlig lidt sjovt formuleret. Men de her ting, når man lærer at læse kongeloven, så repræsenterer du ikke bygge din magt på militær styrke. Du må ikke bygge den på alliancer, for det var derfor, man fik mange husbruger dengang. Det var derfor, at kong Salomo, han havde 300 fyrstlige husbruger, 700 medhusbruger. 1000 styk. 1000 svigermøder. Men hver gang han indgik en alliance med et andet land, så fik man nogle husbruger, altså nogle kvinder derfra, som indgik i det, og derfor så vil man jo ikke gå til angreb bagefter, men lave alliancer. Det skal man ikke bygge sin magt på. Og endelig skal man ikke for det tredje bygge sin magt på rigdom. Gør man det, så går det hele i stykker. Og derfor skulle kongen efter diktat afskrive kongeloven, og han skulle have loven liggende ved siden af sin seng, mens han regerede. Kong Salomo, jeg ved ikke, om han har fået andre til at skrive den af.
men der står, at man skulle gøre det med egen håndskrift. Altså for at du får det ordentligt ind i dig. Kong Salomon, han svigtede på det alt sammen. Nu har vi så stadigvæk Gud som konge. Vi har også en jordisk konge. Vi bøvler stadigvæk med begge dele. Nu skal vi se på, hvad det er, Gud så siger til os. Det her, det handler om kærligheden her. Vi står i kapitel 13. Vi læser ikke hele teksten af tidsmæssige årsager, men vi læser det væsentligste. Lad broderkærligheden vare ved. Lad ikke gæstfriheden. For ved at være gæstfrie har nogen uden selv at vide, det har haft engle som gæster. Husk på dem, der er i fangenskab, som om de var deres medfanger, og for dem, der mishandles, så sandt som I også selv har en krop. Ægteskabet skal holdes i ære af alle, og ægtesengen være ubesmittet, for Gud vil dømme utugtige og ægteskabsrydere. Lad ikke kærlighed til penge bestemme jeres adfærd, men stil jer tilfreds med det, I har. For Gud har selv sagt, jeg lader dig ikke i stikken og svigter dig ikke. Derfor kan vi med frimodighed sige, Herren er min hjælper. Jeg skal ikke frygte. Hvad kan et menneske gøre mig? Tænk på jeres ledere, som har talt Guds ord til jer. Betrag udfaldet af deres livsløb og efterlign deres tro. Lad jer ikke føre på afveje af alle mulige fremmede lærdomme, for det er godt af hjertet. For det er godt, at hjertet styrkes af noget, og ikke er bestemt, og ikke er en bestemt slags mad, som aldrig har gavnet dem, der lægger vægt på det. Deres bestandigt ved ham bringe Gud tak offer, det vil sige frugten af læber, der bekender hans navn. Glem ikke gudgørenhed og gavmildhed. Det er den slags offer, Gud finder behag i. Adlyd jeres ledere og ret jer efter dem, for de våger over jeres sjæle, da de ved, at de skal stå til regnskab. Lad dem kunne gøre det med glæde og ikke med suk, for det ville være ulykkeligt for jer. Bed for os, for vi er overbevist om, at vi har en god samvittighed, da vi et og alt har vilje til at handle rigtigt. Især beder vi jer om denne forbøn, for at I så meget hurtigere kan få mig tilbage. Kommer ikke til at dykke ned i det hele. Men det her, det er udtryk for Guds hjerte, for pulsen i hans liv, for det han styrer og leder efter, det er, at mennesker må få lov at mærke Guds kærlighed. Bag alle sande, gode, love, der ligger kærlighed. Uden kærlighed burde en lov aldrig vedtages. Det er det vigtigste i et kristens liv. Det er at modtage Guds kærlighed og give Guds kærlighed videre. Skal du sætte dagsorden hver dag i dit liv, så vær optaget af de her to ting, som er egentlig enkelt at huske. Jeg skal modtage Guds kærlighed, og jeg skal give Guds kærlighed videre. Kan du ikke huske andet? Så lev dit liv efter de to pejlemærker. Jeg skal modtage Guds kærlighed. Jeg skal give Guds kærlighed videre. For kærligheden er det alt afgørende. Det her dynamiske, levende, pulserende, varme kærlighed. Fravær af Gud er fravær af kærlighed. Og fravær af kærlighed er fravær af liv. Og derfor siger han til noget af det første. Noget om broderkærlighed. Det er bare broderkærlighed. I kristne skal elske hinanden. Ja, I skal elske hele verden, men særligt skal I elske hinanden. Intet glæder Gud mere end udlevet kærlighed. Det kræver daglig fokus. Det kræver daglig ydmyghed. Det kræver daglig handling. Det kræver vilje til at sætte andre højere end mig selv. Hvor ville vores kirker, bibelkredse, fællesskaber se meget anderledes ud, hvis vi fik mere opmærksomhed på det her. At vi først og fremmest er her for hinandens skyld.
Hvor bliver det egentlig dejligt at komme i kirke, hvis alle de andre primært er optaget af, at jeg skal have en god gudstjeneste? Så skal jeg ikke bare kæmpe for mine egne rettigheder. Den kirke, jeg kommer nu, har vi haft en voldsom krig. Ej, jeg vil ikke slå hinanden ihjel. Men er det bedst for menigheden at have gudstjeneste kl. 10 eller kl. 10.30? Det er pudsigt, at langt de fleste indlæg, jeg har hørt, det har forsvaret retten til, hvad der er bedst for mig. Det er overraskende. Hvorfor er det ikke, at jeg er mere optaget af, hvad vil være til gavn for de andre? Så overlever jeg da nok også selv. Ej, det her, det passer mig dårligt. Der bruder kærlighed. Det, der tjener min næste, tæller højt. Og som en pendant til bruderkærligheden, taler han så om gæstfrihed. Hvorfor har jeg så sat flygtninge op? Jeg ved godt, at en dansk politiker, jeg skal undlade at nævne hendes navn her, i Folketinget, af en anden politiker, blev udfordret til, når hun talte om kristen næstekærlighed. Hvad er kristen næstekærlighed? Det er at tage sig af sin familie og venner. Det har intet at gøre med folk af anden nationalitet og folk, jeg ikke kender. Hun ikke bestå til en bispeeksamen, vil jeg så sige. Altså, gæstfrihed betyder kærlighed til den, jeg ikke kender. Gæstfrihed er ikke at invitere sin mor på besøg, eller invitere børn og børnebørn hjem. Gæstfriheds inderste væsen, det er at have åben hjerte for andre, også dem, jeg ikke kender. Kærlighed, der rækker ud. Galaterne 6:10. Så lad os da gøre godt mod alle, så længe det er tid, især med vores trosfæller. Men vi skal gøre godt imod alle. I Guds hjerte er altid plads til flere. Ikke kun hilse på dem, som hilser på os. Ikke kun invitere dem, der inviterer os. Ikke kun at elske dem, der elsker os. Det er en grundlæggende værdi, der er under pres i Danmark i de her år. Og så vil jeg bare nævne for jer. Vi har intet skabt af værdier i Danmark, som ikke skyldes Gud. Vi har tit den her tanke om, at der er ingen, der skal komme og tage det, vi har skabt. Hvis Gud trak sin velsignelse væk fra Danmark, så lå landet øde fra i morgen af. Så var der misvægt på hver græsareal. Kvæl ville dø af tørst. Fabrikkerne ville kollapse. Alt materiel rigdom, også i vest, kan vi kun takke Herren for. Og så beder han os om at være opmærksom på de forfulgte. Og læs kapitel 10, vers 32-34, hvordan Hebræerbrevets forfatter fortæller, at det var I opmærksom på i begyndelsen. Der var I ikke bange for at solidarisere jer med dem, der blev forfulgt. Men I tog dem til jer, og I beskyttede dem. I bragte jer selv i fare, men i dag ser det anderledes ud. Og så ægteskab. Ja, nu ved jeg ikke, hvorfor jeg kom til at sætte sådan et nabohjælpsskilt op. Jeg er helt vild med de der naboer. Man beskytter alt. Ikke også? Altså, er der nogen, der kommer og skælder noget på vores vej, så får I hele vejen imod os. Altså, på nærmest du skælder naboens kone. Det er jo. Tænk hvis der var naboen med hensyn til ægteskab. Der er ingen, der skal slippe levende fra at stjæle min ægtefælle, siger alle naboerne på min vej. De går simpelthen i kamp. Hvis der er en eller anden gut, der prøver på at bryde ind om natten og skabe noget mellem min ægtefælle og mig. Hvor trænger vi til kristen naboen her? I vores tid. Der er slet ikke tid til at gå ind i den omsorg, der bør i hver tale her handle om, når ægteskabet så alligevel går i stykker. Så står kirken ikke bare der og peger fingre og siger, puha og så videre. Jeg kan ikke nå det i dag. Det lægger mig dybt på hjertet.
fordi ægteskaberne lider i dag. Og derfor skal kirken lide med. Det er en enorm opgave. Også hele den her seksuelle forvirring, der er i vores tid. Men når ægteskaberne går i stykker, og fertilitetsbehandling i Danmark stiger kraftigt i de her år for single forældre, som ikke skal indgå i et ægteskab eller i forhold til et andet menneske. Men når ægteskabet går i stykker, så går samfundet i stykker. Så går mennesker i stykker. Vi trænger til at tage ægteskabet op. Vi kan ikke nå mere om det. Og så er der pengene. Det kan godt være, at I ikke gør sådan her til SVK. Men mange af os gør det til penge. Altså, kunne jeg bare få nogle flere penge? Det har været elendigt at være aktionær i år. Jeg ved det godt. Men de sidste 2 år, der kunne vi jo gå på vand. Og det har været fantastisk jo. Det har gjort mit liv meget mere lykkeligt. Tænk så, at kan have 30% afkast. Altså, kan jeg nogensinde få det bedre? Sådan kommer vi nemt til at tænke, rigdom er vejen til lykke. Og så er der vores ledere. Dem skal vi simpelthen værne om. Og vi står virkelig i en krise i kirken i dag. For hvem vil være leder? Hvem vil trakte efter at stå i spidsen for et kristent fællesskab på et hvilket helst niveau det er? Vi er i en tid, hvor vi alle sammen håber, der er andre, der vil tage ansvar. For vi ved godt, det er koldt at stå der ude i vinden. Stå der og være bølgebryder for alt det, der ellers rammer. Derfor står der også her i Hebræerbrevet, at vi skal gøre det sådan, at dem, der er ledere, de kan gøre det med glæde. Vi skal gøre det nemt for dem. Vi skal omslutte dem med bøn. Så hvis du gerne vil følge efter Kristus i dag, så sæt også denne her formaning til dig. Du betyder alt for mig, altså må jeg værne mine ledere. Og så skal vi nå en tekst mere, og det skal vi. Og derfor gør vi det lige lidt hurtigt. Vi skynder os om i kapitel 10, nu kommer vi til grundloven. Indtil videre har vi været nede i alle sideforordninger. Vi skal ikke være med det centrale nu. Nu går vi helt ind i grundloven. Guds grundlov for dit liv. Brødre, i Jesu blod har vi altså frimodighed til at gå ind i helligdommen af den nye levende vej, som han har åbnet for os gennem forhænget. Det vil sige, hvis vi jordiske læge, og vi har i ham en stor præst over Guds hus, lad os derfor træde frem med oprigtigt hjerte i en fast tro, og bestænket på hjertet, så vi er befriet for ond samvittighed, og med læge badet i rent vand. Lad os holde urokkeligt fast ved bekendelsen af vores håb, for han, som gav os løftet, er trofast. Lad os give agt på hinanden, så vi tilskynder til kærlighed og gode gerninger. Lad os ikke svigte vores egen forsamling, som nogen har forskidt, men formane hinanden så meget mere, som vi ser, at dagen nærmer sig. Nu rykker vi ind i grundloven. Hvad er det, vi må? Ja, Hebræerbrevets forfatter, han bruger simpelthen indledningen til grundloven med at sige, at vi har frimodighed ved Jesu blod til at gå ind i helligdommen af den nye levende vej. Vi har en stor ypperste præst, som vi så i går. Derfor, altså vi fik grundloven i 1849. Kan I huske det? Nej. Men helt ærligt, det var en samfundsomvæltende lovgivning. I går var det ikke tilladt at forsamles for at dele Guds ord, uden at præsten havde givet tilladelse for inden. Så ville det her møde have været ulovligt. Og da vi fik grundloven, så fik vi lov til at være her. Det må vi godt. Må vi. Ja, kan I huske den der gang? Må vi. Må vi? Ja, vi må. Du må komme til Gud. Lige sådan, som du er. Den største frihed, et menneske nogensinde har fået. Vi er så optaget af, jamen må jeg det, og må jeg det, og må jeg det, og må jeg det. Må jeg godt drikke?
ikke lidt mere alkohol? Må jeg godt? At vi helt glemmer, at den største frihed, vi får, at den glemmer jeg at gøre brug af. Det er det vigtigste, som du kan gøre hver eneste dag over for din konge. Det er at komme hen til ham. Altså glem for en stund, hvor stærkt du må køre i trafikken, hvor meget alkohol du må drikke. Om du godt må lyve i nødstilfælde og alle mulige andre ting. Glem det lige for et øjeblik. Og så husk, at det vigtigste, det er, at du står i relation med din konge. For om du så holder alle lovene, og du aldrig kan tage sit lovbrud, men ikke har fællesskab med din konge. Så er du intet. Du kan få lov at komme til Gud, fordi Jesus har ofret sig for dig. Du kan træde frem med et oprigtigt hjerte. Vi har fået en sang her de senere år, at vi giver det bedste, som vi har. Vi giver det værste, som vi har. Den turde man ikke synge i reformationstiden. Fordi der var man simpelthen bange for Gud. Men vi har lært, at på grund af Kristus, så behøver vi ikke at frygte for Guds vrede, når vi kommer og er oprigtige overfor ham. Den, der ikke er oprigtig, har meget at frygte. Så skal vi holde fast ved den bekendelse, vi var inde på det i går. Den her bekendelse, at det Jesus har gjort, det forandrer alt. Og så skal vi give agt på hinanden. Vi skal hjælpe hinanden. Så skal vi ikke svigte vores menighed. Menighed gør stærk, det gør enighed også. En gazelle udsætter sig selv for enorm fare ude på savannen, når den forlader flokken. Den er faktisk rigtig godt beskyttet i flokken. Det er jo derfor, de her farver aftegner. Og når de lever i et virvar der, så bliver det meget sværere for et rovdyr, når den forlader flokken. Så ender det ofte sådan her. Single-kristendom, det er vejen til at blive et op af fanden. Og så det sidste, anden sidste billede. Så skal vi formane hinanden. Ja, så vi, jeg kigger derop. Det er det, jeg synes, er et fantastisk billede. Vi er berømt i hele verden i Danmark. Fordi vi er gode til at formane hinanden. Formale betyder egentlig at opmuntre, at tilskynde, at hæppe, at hjælpe den rigtige vej. Det er hovedindholdet i det bibelske begreb formale. Formale betyder ikke at dunke i hovedet og gøre andre folk mindre. Men det er simpelthen at sige, du kan godt opstå igen. Videre, ikke også? Det er en jeg går. Ikke også? Altså, eller kort, eller hvem det er. Det er tilskyndet til at komme den rigtige vej. Det her, det er grundloven, de her fem ting. Træd frem til Gud med et oprigtigt hjerte. Hold fast ved bekendelsen. Giv agt på hinanden. Ikke svigte menigheden. Og så opmuntre hinanden. Er det det, der kan ses på dig? Er det sådan, at folk tænker, når de får øje på dig og dit liv? Det der, det er en person, der træder frem for Gud hver dag. Det er en person, der holder fast i håbet i bekendelsen af Kristus. Det er en person, som tager sig af de andre, er agt på livet. Det er en person, som holder fast i menighed. Det er en person, som formaner de andre, altså hæpper på de andre. Er det en person, som har Kristus til konge, eller har sig selv til konge? Lad os lige kort bede sammen. Kære himmelske far, tak fordi, at du vil bære vores konge, selvom det er så upopulært at være konge. Fordi vi har så svært ved at underordne os nogen eller noget. Vi vil egentlig helt selv. Men tak fordi du kommer til os som den sande konge. Og du viser det gang på gang, hvordan du bare favner det enkelte menneske.
du bare har en inderlig hjertes brand efter, at det må gå det her menneske godt. Både her og nu, men også på den lange bane, ja, at det menneske må ledes ind i evigheden sammen med dig. Hjælp os til at følge efter dig.